Hi. Hi. Du Liebe, von die Frau mit der Schlur. Ja. Hi, Skater. Du bist so. Du bist so. Oh, hey. Hi, hi. Skal du have mad? Ja, du skal have mad. Hey. Hey. Din fede skid. Vil du have noget morgengymnastik? Nej, jeg vil ikke kysse mig så meget. Du er sådan en linselus, du er. Du kigger altid. En linselus. Du får øje på dig selv. Kan du se dig selv på skærmen? Ja. Yeah. Hold kæft, du kigger ind i det der kamera. Det var helt vildt. Åh, ja. Kære familie. Du er ikke engang 4 måneder, og så kan du den slags. Stærk ind. Så. God bøs. Det var den, vi gik efter. Ja. Yeah. Så lægger vi bare her. Hun er blevet så god. Jeg tænker, videoen i dag skal handle lidt om nogle lidt tacos, lidt mad. Vi skal ud og gå tur her om ikke så længe, tænker jeg. Eller hvad klokken? Jeg tænker ved hendes næste lur. Ja, vil du snakke med på YouTube? Du er fandme sød, du er. Min skulder hedder det. Sådan der. Så kom vi altså lige ud, men Nova-pigen, hun er sgu sur. Hun kan ikke forstå, at hun skal sove. Så når hun bliver træt, alt for træt, så brokker hun sig. Nu er hun bare sur. Så bliver hun bare sur. Hun forstår ikke, at hun skal sove. Du er sur og træt, så derfor skal du sove, skat. Det bliver fedt at kunne vise dig alle de her anstrengelser, vi har gjort, når du bliver ældre. Dagen. Jeg håber, mor får en medalje. Ja, du kan få en kæmpe isvaft med 8 kugler, flødeskum, guf og marmelade og flødebold og chokoladedrys ud over det hele. Og, hvad er det, og soft ice på toppen. Så er det fandme det hele. Deluxe. Det er deluxe. Det skal vi have dokumenteret på et tidspunkt. Men vi er på vej ned i Kødbyen, fordi at Lone har købt sådan nogle, rabatkoder-agtige ting. Tips, der hedder det. Ja. Så vi kan få nogle billige tacos. Ja, det er genialt. Genialt. Okay, vi kan få det. Oh. Finder lige, ikke også? Ja, jeg så det. Hej. Hej. Jeg sagde godt nok uden koriander. Så skal du lige græmme sig. Det er sådan en flot måde, jo. Hvad? Tusen er mega godt. Det smager sygt. Jeg har virkelig savnet tacos. Ja. Virkelig savnet. Det smager bare fucking godt. Det er så godt. Også fordi det knaser. Det er mange tomme vunge. Hold lige et tabbed. Hvad? Tabbed. Ja, jeg har taget med. Nå, jeg har taget med. Men jeg kunne mærke, at hun ikke bevægede pisse. Nå, lige hurtigt. Review på maden. Det smager sindssygt godt, men jeg synes stadigvæk, at der er ingen, der slår Donda's tacos. Donda er stadigvæk numero uno. Vil du ikke sige det? Jo. Numero uno, Donda Copenhagen. Jo. Yes. Det synes jeg virkelig. En lille djævel her vågnet. Ja. Og skidesur. Får solen lige i hovedet. Ja. Det kan være, det kan tvinge hende til at brænde. Jeg tror, at sidst vi så, der var hun var lille. Hun var så lille. Ja. Jamen, jeg kan slet ikke. Altså, du er så smuk. Det er jeg smuk, ja. Du kan sige, det er det bare. Ej, jeg holder det slet ikke ud. Åh, jeg er så helt bløde kvinder. Ja, hej, Nudis. Velkommen tilbage. Tak. Det er hårdt. Det er det sygeste, jeg nogensinde gør. Ja, jeg skal nok lade være. Vi skal ikke spoil noget, men... Men det er også nogle gange lidt sødt. Men det er også lidt sødt nogle gange, fordi de laver sådan en sød mund, ikke? Ja. Men hende der, hun laver sådan en rigtig sådan... Ja, sådan hvor man tænker, at det er sådan en helt... Sådan en tegnefilms baby. Ja, præcis, tegnefilm, det er præcis det, jeg har sagt. Men der er ikke nogen af os, der ved, hvor lang tid vi går. Så skal vi løbe med den, skal vi... Vi ved så ikke noget. Ej, pisse søde, jeg tog. Er vi en tur? Never be you, never be you, never be you, never be you, never be you.